Og vi er så kommet til Gud hjem. Hvor de vil komme til. Hvor der bare de vil spørge om, hvor de vil komme til. Jeg købte, og så var den bare ikke tykkere. Ja. Nej, okay. Så er vi i Melsted, lidt fra Gudhjem, hvor vi bor. En bitte lille jollehavn. Det er Melsted havn. Ja. Er vi i Melsted nu? Ja, det er vi. Ja, det tror jeg, vi er. Det er vist en båd, der er gået i bjælte. Nu slæver de en på land, der skal nok ligge og repareres. Der har vi Christiansø i det fjerne. Skal se os. Så er vi på bakken oven for Gudhjem, lige hvor vi bor. Meget stejl bakke op det. Oh ja. Så er vi gået hen til Gudhjem. Og klokken er ved at være 8. Der ligger så båden, der sejler til Christiansø. Så er vi kommet til Svaneke, og vi er nede på havnen. Solen skinner, og det blæser en lille smule. Laks, det er også godt nok at fange jo. Det her er så den sidste fiskekutter i... Hvor fanden er vi henne, Erling? I Svaneke. Så er han inde og kører i Svaneke by. Han er ret god til at finde vej, kan vi se. Og så er vi på vej over til Rokkestenen. Vi har valgt et rute på ca. 6,5 km. Terrænet er let kuperet. Så er vi fremme ved Rokkestenen. Ja, ja. Jo, det gør den altså. Prøv igen. Og Erling er ved at rokke det. Ja, det gør, ja, det gør den. Sådan, så rok. Erling rokker. Jo. Den rokker godt nok. Kan du se det, Jørgen? Ja.
kan du skræmme det ikke. Og så er den redt. Så er vi på vej ned mod Nexø, og vi er til Dueøje. Og så er vi kommet til Helligdomsklipperne. Det er også ved Helligdomsklipperne. Som lærer vil jeg være. Sådan et træ, der står lige derude. Noget af en post, der har sådan en flok med. Ja. Du kan se, hvor pænt de opfører sig, så kan du se. Altså, du kan skvatte så lidt. Ja, ja. Jamen, det er jo det. Der er der en kutter derude. Ja, suset er altså koldt. Ja, det er. Jeg kan hente Gudhjem. Han er på vej til Gudhjem. Og er lige ude for klipperne her. Helligdomsklipperne. Ja. Så er vi på vej mod Døldalen. Så er vi i Døldalen, hvor hele skovbunden er dækket af ramsløg. Overalt. På vej ud til Danmarks største springvand. Det her er Danmarks største vandfald ved Døndalen. Og så løber det helt derned, hvor I kan se dem der. Og der går vi så ned lige om lidt. Sikke en skov. Mor og Mona er dernede et eller andet sted. Det er så Døndalens vandfald, filmet nedefra. Før var vi helt oppe på toppen. Hvad er det for en by, vi er i? Allinge. Allinge. Nu er vi på havnen i Allinge. Nu skal vi over og spise frokost i fiskebutikken. Så er vi på Hammers Hus. Ja. Så er det i Hammers Hus. Det blæser altså en pelikan. Så er vi fremme ved Jons Kapel. Der er 150 trin ned. Pigerne har givet op. De sætter op ved kiosken, der får sig en smøg. Erling og mig tager udfordringen op og begiver sig afsted. Så er vi kommet ned i bunden ved Jons Kapel.
Det er så her, vi bor. Og nu er vi virkelig klar til at skal hjem. Der kan I se, derinde bor vi. Der kommer Erling.